I den her video skal vi prøve at se på, hvordan vi laver create views til en category og et product, så de hænger sammen. Jeg har oprettet et projekt, hvor jeg har oprettet en home controller. Jeg har fået smidt datamaperen ind. Jeg har oprettet factories og modeller for category og product. Over i min database har jeg også oprettet tabeller til product og category. Som de her videoer her, de 8-9 videoer, som det bliver til, der bygger vi lidt mere på hver gang. Så til at starte med, der laver vi ikke nogen image uploader. Der har jeg i stedet for gået ind på mine models og sagt, at både product og category skal bruge det her placeholder billede til at starte med. Den del, den fjerner vi dog igen, når vi går ind og sætter en rigtig image uploader på. Til at starte med, der prøver vi at gå ind og lave et create view til category. Så vi starter med public action result, create category, og den returner bare view. Så skal vi bruge en HTTP post. Også til create categories, når vi trykker på vores submit knap inde i viewet, så vil den her funktion gå ind og modtage dataen. Den data, den modtager, den bliver pakket på et helt category objekt. Så her der kan vi gå ind, vi slår med en insert fra, sådan, der kan vi gå ind og sige, at den modtager en category, som vi kalder category. Og husk at få jeres usings på heroppe, hvis I ikke kan se category hernede. Den skal også bare returnere et view lige til at starte med. Når I har de her to funktioner, så kan I højreklikke på view, add view. Og der går vi så ind og siger, at den her skal modtage den skal forvente at få en model af typen MSC demo, det hedder mit projekt, models og category. Hernede, der kan vi så lave en HTML form. Sådan. Som vi siger skal gå i create category i vores home controller, og den skal finde postmetoden. Sådan der. Til at starte med, der laver vi ikke rigtig noget validering. Sådan. Til at starte med, der laver vi ikke noget validering på den her, så vi holder os bare til at lave labels og editor for og en submit knap indtil videre. I en af de senere videoer laver vi validering, så prøver vi at smide validation message for på os. Til at starte med skal vi have en HTML label for, og det vi gerne vil vise her, det er modellens navn. Jeg laver ikke noget styling på det her, så jeg kommer bare til at bruge nogle break tags til at separere de her ting. Jeg skal lige have et større tegn på der. Hernede, der skal vi have en HTML editor for, det er til model name. Sådan. På en kategori er der egentlig også et billede, men som sagt, vi prøver at lave image uploaderen en af de andre videoer, så jeg putter ikke nogen input type file ind i den her. Vi slutter bare af med at smide en submit knap ind. Med value create category. Sådan der. Over i vores home controller skal vi lige oprette en reference til category og product faggen. Category. Category faggen og product fag. Sådan der. Når vi trykker på submit-knappen, modtager vi et helt af de her category-objekter med alt det data på, som der er blevet indtastet i felterne herovre. ID'et behøver vi ikke tage os af, for det får vi jo databasen til automatisk at sætte ind og få til at stige hver eneste gang. Og på min category og product har jeg begge to sagt, at image propertyen her skal indeholde den her information som standard, fordi vi ikke har nogen image uploader endnu. Så det eneste vi skal bruge for at lave en category, det er et name. Det name, det får vi ind i det objekt her. Så det næste vi skal gøre, det er at gå ind i vores category fag og sige, at vi gerne vil insert det her category objekt. Vi prøver lige hurtigt på vores indeksside at oprette den. Og den siger vi så, at den skal modtage alle vores categories, så vi kan se, at de eksisterer på siden.
Og de her categories sender vi ind i viewet. Fortæller viewet, at det skal bruge eller forvente at få en liste af categories eller kategorier. Sådan. Og her der laver vi sådan for each var category en model. Hvor vi så kan lave bare en H1 til dem, category name. Og nedenunder laver vi et image tag, så vi kan få vist billedet. Det er jo så bare det her placeholder billede, der ligger lige nu, men det ender vi jo på senere. Sådan der. Så kan vi prøve at køre siden, og se om vi kan oprette en kategori. Og jeg har allerede en kategori inde i min database, så der burde allerede stå category 1 og være et placeholder billede, når vi åbner siden nu her. Og det er der. Så jeg nu går ind på create category. Prøv at lave en category 2. Create den. Lige nu refresher vi egentlig bare siden. Vi skulle egentlig have lavet redirect to action index, men det kan vi altid gøre senere. Og jeg kan så se, at der ikke blev oprettet noget som helst. Det skal vi lige se, hvorfor der ikke gjorde. Create category. Det er fordi, jeg kaldte det for category. Når jeg ændrer den til create category. Prøv at køre det igen. Med kategori 2. Creater den. Siden refreshed. Og vi går tilbage i forsiden. Kan vi se, at toren den ligger hernede nu. Nu har vi mulighed for at create en category. Nu skal vi så have styr på produktdelen, så den også ved, hvilken category-del den hører til. Så vi skal bruge et nyt action result nu til en create product. Og på det view her, der skal vi bruge en viewback, der indeholder information om alle de her kategorier, så vi får en drop-down liste med alle de kategorier, vi har, så vi kan sige, at det her produkt hører til den og den kategori. Til at starte med, der laver vi en viewback. Categories. Det var slet ikke rigtigt sted. Sådan der. Og den her måde, den er lidt anderledes, men den er faktisk nemmere end det, I har været vant til. Hvor vi går ind og skriver new. Select list. Vi går ind i vores category fag og siger, at vi vil get all. Det er al den information, som vi vil have ind i vores liste. Så vi får alle vores kategorier ud i en select list. Den value, som det her det skal indeholde, det er jo så et ID, som vi skal kunne finde tilbage til. Så hvis vi siger, at kategori 3, den har ID 3, så skal vi kunne finde det tretal der igen, så vi ikke skriver kategori 3 ind på produktet. Vi skal bruge et tal, så vi kan referere til et ID over i kategoritabellen. Så her der kan vi gå ind og sige, at den skal bruge ID'et som value, og den tekst, vi vil have vist, det er name. ID og name, det får den herfra. Den ved, der er noget, der hedder ID her, og noget, der hedder name her, så de informationer, der ligger der på hver objekt, vil den så bruge i vores dropdown. Sidst her kan vi gå ind og sige return view. Prøv at højreklikke på den her, add view, og sige, at den skal bruge en model af type product. Og nu stjæler jeg lige lidt heroverfra. I stedet for create categories vil vi gerne have den sendt til create product. Stadig vores home controller og stadig post metoden. Vi har et name her. Billedet det tager den så ligesom kategorien selv af lige nu, så vi kommer tilbage her til at prøve, når vi laver image uploaderen, og så får vi smidt en uploader ind her. Lige nu der tager den sig selv af det, så vi lader den bare være. Det vi skal bruge herinde derimod, det er en dropdown. Så der laver vi sådan en HTML dropdown list for. Og det er for model category ID. Så den ikke kan lave det her complete her. Category ID. Og så skal vi sige, at den skal forvente, den data, den skal bruge, det er en select list, som vi har til at lægge i vores viewback categories. Sådan der. Så hvis vi går over i vores home controller igen, så skal vi lige have lavet post-metoden for create product. Så hernede under, laver vi en HTTP post, public action result, create product.
Og ligesom med category, så får vi et helt produkt objekt pakket med det data, som vi skal bruge. Og der har vi nu mulighed for at gå ind i vores product fag, insert product, og så prøver vi bare til return, redirect, sådan der, to action, index. Og det samme prøver vi at gøre med vores category her. Det er en return på. Sådan der. Så hvis vi prøver at køre det her nu, så burde vi kunne komme ind. Vi ved, at vi kan oprette en kategori, så nu skal vi teste, om vi kan få lov til at lave et product. Sådan der. Så vi prøver at sige, at vi vil gerne lave product 1, og det vil vi have til at ligge i kategori 2. Vi skal lige ændre den her knap bagefter, så der står create product og ikke category. Det er faktisk selv. Prøv at create den. Vi rører tilbage på forsiden. Så kan vi prøve at gå ind i vores database og se, at her der er der blevet oprettet produkt 1. Det har det billede her, og det hører til kategori 2. Vi vil lige prøve at gå ind og oprette produkt 2, som så hører til kategori 1. Gå hen og opdatere, så kan vi se, at den ligger der, og de får de rigtige ID'er med.